fordi du ikke spillede engang. Hvad sker der? Hvad sker der med de pokestops? Det er jo helt sindssygt. Shadow Mewtwo. Var det vildt. 100% lucky, best buddy, maxet, taget hele vejen. Bedste Pokémon i min Pokédex. 4512 CP. Jeg kan lige overleve Frenzy Plant. Kan jeg få en Ice Beam af? Bruger han et skjold? Bruger han ikke et skjold? Bang, han bruger ikke et skjold. Yes, hvor det er vigtigt. Hej med jer. I morgen lørdag den 16. januar, der har vi Matchup Community Day. Og det er en Pokémon, der er utrolig brugbar til alt i spillet. Både PvP og Raids. Og det gør den rigtig spændende, fordi den får en shiny, den får et nyt angreb, vi faktisk stadig ikke rigtig kender noget til, andet navnet Payback, og det er et mørke type angreb. Og udover det, så får vi også 3 gange Fangst Stardust i morgen mellem 11 og 17, hvis ikke I har hørt det før, og I kan udvikle frem til kl. 19, så jeg vil anbefale at rydde op lidt undervejs, hvis ikke I har plads til mange Pokémon i jeres taske, ellers vil jeg rydde op bagefter 17, og så bytte med en god kammerat, så vi kan få nogle Luckies, og så udvikle til allersidst. Selvfølgelig kan vi udvikle et par stykker undervejs. Specielt hvis vi køber den opgave, der følger med til $1 eller 6 kroner, så skal I sikkert udvikle nogle undervejs. Og I får den jo gratis, hvis I har købt jeres Kanto-event den der 20. februar. Hvis I har købt den inden i onsdags, den billet, så har I fået den her historie gratis med. Så det er sikkert en del af jer, der har fået. Så ind og kigge under jeres special research i morgen. Se, hvad for nogle små opgaver I skal lave. Men I kender jo proceduren efterhånden. 6 timers community dag med sindssygt mange shinies over det hele. Vi har 3 gange Stardust. Du kan udvikle 2 timer efter. Der er god chance for shiny, cirka omkring 1 ud af 25. Shinyen, den er grøn. Lige finde den her en gang. Vi har Machop, den er shiny. Den er sådan, den er grøn. Den er grøn sådan der. Og det er nemlig cool shiny. Machamp, den får også lidt aller samme farve, som jeg kan finde Machamp her. Machamp i sidste ende bliver også, den bliver meget grøn. Det var derfor jeg tænkte det var grøn. Machamp, den bliver utrolig grøn. Så den er rigtig nice som shiny. Den er også cool nok normalt, men en kæmpe stor grøn Machamp, det er mega mega nice. Så Matchup Community Day, det er super spændende. Er der andre ting? Du kan selvfølgelig tage et billede af din Pokémon og blive fotobombet 5 gange i løbet af dagen. Du får det her Payback-angreb, vi måske skal kigge lidt på senere, eller det kan vi ikke rigtigt, men jeg kan spekulere en lille smule. Der kommer til at være en Community Day-box til 1280 mønter med en Elite Charge TM i, med 4 Incense og 4 Star Pieces. Okay, og Ultra Ball, så den her box er faktisk ret god. Incense var i 3 timer i det her event, så altså endnu en af de her spil hjemmefra venlige community dag. Jeg spiller så ikke hjemmefra, jeg spiller i Sokospakken, og det kan være, at vi ses en del af. Vi skal til gengæld den her gang være ret gode til at holde afstand. Det skal selvfølgelig være uanset hvor I er henne, men specielt hvis I vælger at tage til Sokospakken til mig. Vi må kun være 5 i nærheden af hinanden, vi skal prøve så godt vi kan at holde afstand. Heldigvis er der masser af plads i Sokospakken. Så en lille bonusinfo, det er, at vi har faktisk fået Pokémon og dato på næste, det vil sige februar community dag. Så det kommer til at være søndag den 7. februar, men der venter jeg med at gå ned i detaljer, fordi der er lang tid til endnu. Jo, en ting der er værd at sige er, at for at udvikle Roselia til Roserade, der skal du altså bruge en Sinnoh Stone. Så I skal begynde nu at spille med jeres venner nogle venskabskampe og huske noget PvP og noget 7 Day Streak og sådan nogle ting, for at få jeres sten, for dem skal I bruge, hvis I har tænkt jer at lave rigtig mange Roserades. Og der skal jeg måske også lave en guide. Det er faktisk grunden til, at jeg laver en guide på den her matchup den her gang. Fordi at der var en del af jer sidste gang, der spurgte rigtig mange gange, hvad for en CP skal den være for 100%? Og hvad skal vi gå efter, Jesper? Hvordan er angrebet? Og sådan ting. Fordi jeg ikke lavede dem på Magma og Electabuzz. Så vi lavede det igen på matchup. Og I kan se, hvordan den ser ud. Og hvordan den ser ud som shiny. Det så vi selvfølgelig lige før. Men det vi skal, vi skal min max CP. Og så skal vi kigge på level 15. Som ligger hernede. Hvis du får den for en opgave, så er en 100% en 548 CP. Hvis du får den i raids, hvilket vi ikke rigtig gør. Det kan godt være, at vi gør det. Men 730 weather booster i raids. Jeg ved ikke, om vi vil rate den. 913 er spændende, men ellers så i det vilde, der hedder det 1096 er en 100% matchup. Og hvis den er weather boosted, så er vi helt op i 1187. Så det er de tal, der er vigtige. Kan jeg få lov til at markere dem samtidig? Det kan jeg ikke rigtig. 1096 eller 1187. Så måske 90, 1090 eller 1190. Det er sådan rimelig nemt at huske på. Så er det en rigtig, rigtig god matchup. Og til PvP, der kan du bruge Machamp i alle ligaer. Og den er forholdsvis god i alle ligaer. Men for at finde en, der er god til Great League, der er det noget 0-14-11, det er i hvert fald den bedste. Og så er der også 0-11-15, 0-15-9 osv. Jeg kan se nogle par stykker hernede af.
alt i top 100 er rigtig godt, så hvis I kan finde hvilke som helst muligheder, nogle af dem, der er her, så er det virkelig, virkelig godt til, til en matchamp. I Ultra League, der skal der være en 0-15-14, som værende den allerbedste til Ultra League, så altså 2500. Den passer godt nok lidt under 2500, men det er stadig den bedste. Og igen, I kender det jo, 0, 1, 2 eller 3 attack, og så mega højt i de to andre, så er den som udgangspunkt rigtig, rigtig god til PvP. Og så i Master League, det kan ikke være en overraskelse, der skal selvfølgelig være 100%, men det er værd at vide nu, at når den kommer helt op, XL, hele vejen op, så kan den næsten komme op på 3500. Så det er, det er en høj med champ i sidste ende. Og med champ er rigtig god i Premier Cup Master League, som vi begynder at kigge lidt på nu, kan jeg se. Så vi har Great League. Der er lige nu efter det her nye XL-opdatering og angrebsopdatering, så har vi faktisk XL midt i champ, som den bedste Pokémon i Great League lige nu. Og vi har Machamp som Shadow-version i rang 14, og vi har Machamp ikke Shadow-version rang 39, så altså top 50. Det er meta, det er godt, det er stærkt, og specielt Shadow Machamp er rigtig udbredt og rigtig stærk i Great League, fordi selv når counter er ikke særlig effektiv, skader det stadig rigtig meget, så det er rimelig frustrerende at spille imod. I Premier Cup Ultra, der er Machamp også ret højt op, den er faktisk i top 10, kan jeg se, den er virkelig, virkelig god. Shadow Machamp er på 8. pladsen, normal Machamp er på 10. pladsen, så jeg behøver ikke engang søge efter, den kan faktisk bare lige gå hernede engang. Og det er specielt fordi nogle af alle de her Pokémon, Skarmory, Mandaboss, hvor han ligger, Umbreon ligger der, der kommer rigtig mange nye Pokémon op i det Ultra League med de her XL, og de fleste af dem, alt det man lige kan se her faktisk, på nær Jellicent, er nogen som Machamp klarer det godt imod. Så det er en virkelig, virkelig bonus ting, så Machamp går hen og bliver endnu mere spændende, og det gør Scrafty også, kan jeg se. Så nogle kamptyper bliver rigtig spændende i den kommende Ultra League, når vi begynder at få noget XL candy til de forskellige ting. Jeg kan se, at Jellicent faktisk er ret højt op. Jeg vil gerne lige tjekke den i Great League også. Jellicent, hvor blev den af? det var fordi det er mig også selvfølgelig. Jellicent, okay, top 20. Og den var simpelthen på plads nummer 3 i Ultra. Hold da helt op, Jellicent. Den har virkelig steppet op i forhold til. Og så i Premier Cup i Master League, der er Machamp også rigtig godt stillet. Så nummer 15 i Shadow og nummer 20 i Non-Shadow. Så selv i den kæmpe store liga, ikke lige med Legendaries, men Premier Cup uden Legendaries, der er Machamp rigtig, rigtig god og rigtig, rigtig højt oppe. Så vigtig, vigtig Pokémon at få en god en af. Ikke nødvendigvis med angrebet, fordi vi kender ikke rigtig angrebet så godt endnu, for at være helt ærlig. Vi ved, at det er Dark-type angreb. Den ligger ikke i koderne endnu med værdien. Men Community Day angreb plejer at være nogle rimelig gode angreb. Så altså, hvis den får noget foulplay-lignende, måske med lidt bedre stats, så kunne det gå hen og blive et rigtig spændende dark-type angreb, som du kan bruge imod spøgelser og psychic, som kamptype ellers ikke kan gøre så meget imod. Flyvende, der er det neutralt, og der vil du typisk have stenangrebet, som du i forvejen har Rock Slide på din Machamp. Men hvis Payback går hen og bliver rigtig godt, så kan det være, at det er det, de fleste Machamps skal have. Fordi at Payback er et mørketype angreb. Jeg har slået den op her på Bulbapedia, sådan en Pokémon Wikipedia. Og er typisk et angreb, der ikke skader så meget, 50 power, men der er den finte, at hvis du bruger den efter en modstander, det vil sige, at du har en Pokémon, der faktisk er langsom, så din modstander går først, så skader du dobbelt så meget bagefter. Der her effekten, den er dobbelt, hvis du skader efter din modstander. Så en spændende ting at tænke lidt over her til Community Day. Mørke type angreb på en kamptype Pokémon, der faktisk counter to ting, som fighting er rigtig dårlig imod. Det er bedre end Rock Slide, der counter én ting, hvilket er flyvende. Men flyvende er ret populært i PvP. Og Psychic knap så populært i Premier Cup ligaerne. Selvfølgelig rigtig populært i de åbne ligaer med de Legendaries, som måske med Champ med Payback kan blive rigtig godt imod Cresselia eller Giratina. Det virker sådan lidt mærkeligt, ikke, hvis den skal være god imod det. Selvfølgelig skader counter ikke særlig meget, men Dark-type, hvis du kan komme til dem hurtigt, hvis den er billig. Vi må se. Det bliver i hvert fald rigtig, rigtig spændende, og jeg glæder mig rigtig meget til at kigge på statsene, og hvordan det kommer til at påvirke med Champ i PvP, fordi den i forvejen bare er mega, mega god i PvP. Altså den dårligste placering er i Great League, hvor at Machamp ligger på 14 og 39. De to andre ligaer, der ligger Machamp bedre, så det er helt klart en vigtig PvP-Pokémon. Og det er selvfølgelig også, hvad det er, nummer 3 med Shadow, eller nummer 2 med Shadow, tror jeg, i Raids, når det kommer til kamptype angriber.
Selvfølgelig bliver det interessant, når der kommer nogle mega, men Shadow Machamp, den er bare guld værd. Så held og lykke med Machamps, Shinies og 100% i morgen til Community Day. Hvis I synes, det var fedt med en guide og en gennemgang af bedste EV's og 100% osv., så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Jeg vil også sætte rigtig stor pris på, hvis I har lyst til at komme forbi min livestream. Det er twitch.tv/goeesper onsdag og fredag. Og vi spiller noget Hypixel i dag. Jeg nævnte lidt med Minecraft i sidste video. Det virker som om, at der er nogen af jer, der er okay interesseret i det, så jeg må lige vurdere, hvordan jeg i verden jeg kan lave nogle Minecraft-videoer til goeesper på YouTube. Men det bliver super fedt. Vi ses i næste video. Hvis ikke vi ses i weekenden, det kan være, at nogen af jer ses i morgen jo. Sokerspakken 11-17. Så vi ses der, så ses vi bare i næste uge. Eller på livestream lige lidt. Eller i hvert fald i en video.